Hej skat. Det nemmeste for mig, det er næsten bare at filme den her Captur ind i. Den er meget fed, den her. Det er den tofarve, så det er vist nok en dyr version. Men den er lidt højere end Clioen. Men har noget af det samme design, kan man sige. Det er døren. Og det her med luftindtagning, og det er også blank her. Rettet ligner lidt Clioen. Sæderne, de er tofarvede, den her. Jeg ved ikke engang rigtigt, hvad det er for noget. Det kan være, der er et skilt, jeg kan filme bagefter. Instrumentbræt, det ligner utrolig meget det andet. Den er lidt højere, og jeg sidder egentlig også meget godt i den. Hvis ikke det var fordi, at den bruger lidt mere benzin eller lidt mere diesel, så tror jeg godt, jeg kunne finde på at have valgt Capturen også. Jeg kan godt lide den. Han sidder deroppe og laver tilbud til mig lige nu, så jeg tænker, at jeg kunne lige filme her imens, så kunne du se lidt. Den har også det der med nøglekort og start-stop. Den her, den har ikke skærm her, men det kan også fås for ret billige penge. Men noget af det samme i. Og den har noget af det samme instrumentbrætter her. Nå, det var smart. Og det var ordentligt bagagerum, eller ordentligt handskerum, der er i den her. Og det er meget flot i den farve her ellers. Og her på sæderne, hold da op mand, sæder kørt helt tilbage, så er der intet plads. Der er 0 plads her. Nå, det er måske virkelig, fordi sæder kan køres tilbage. Det er det. Eller køres frem. Og det var ellers meget smart. Det kan det vist også i din forvejen. Nå, det er her. Og sådan der. Ja. Den er generelt set, så er den noget, der ligner en 14.000 dyrere end Clioen i sportstur. Men det her det er jo så ikke en stationcar. Ordentligt hjul at sidde på den. 17 tommer. Nå, det kan man faktisk også få på Clio. Det er lidt dårligt lys at filme i. Men den holder faktisk en Clio lige ved siden af. Den kan jeg prøve at lige dreje over på her. Der kan du se Clio sammen med. Det er jo en nydelig bil. Der er lidt bedre udsigt fra den. Men jeg kan lige så godt få filmet de der fælge med forresten, så vi kan finde ud af præcis, hvad for nogle du gerne vil have. Det er de helt almindelige. Og de er med til. Så er der de her sorte og blanke. Og de her matte her. For jeg kan nemlig ikke huske, vi snakkede vist om, at du bedst kunne lide de helt sorte her.